Jeg vil nu vise dig, hvordan du folder et hus til Salma og Pandus opgaven om naboer. Du skal bruge et A3-papir. Du kan selvfølgelig også bruge A4, så bliver huset bare mindre. Så starter du først med at folde papiret på midten. Sådan der. Og så lader du, som om du vil folde det igen. Men du skal nøjes med bare at sætte en finger der på midten, så du ved, at det er midten. Og jeg laver lige en lille markering her, så jeg kan se, at det er midten. Og så skal du folde den ene side ind. Sådan der til midten. Og også den anden side ind til midten. Sådan. Så har du altså de 2 flapper, som du skal bruge til huset. Nu skal du først åbne den ene flap. Du kan lige sætte en finger ind her i toppen. Og den skal være lige ned her. Sådan der. Og sådan der. Så får du et fint tag. Det samme gør du på den anden side. Tryk ned her og ud til siderne, så du får et fint tag der også. På den måde har du sådan set 2 huse. Det ene hus, det er dit, og det andet hus, det er din nabos. Så du skal nu farve huset, lave vinduer og døre, og så skal du tegne dig selv og din familie ved det ene hus, og naboen og familien på det andet hus. Og inde i midten, der kan du tegne dig selv og din nabo, der spiser kage sammen og hygger sig. Sådan folder du et hus til Salma og Pandus opgaven. Og du kan jo også, nu har jeg snydt lidt og skåret nogle, eller klippet nogle trekanter til tag. Det kan du også gøre og lime på. En god fornøjelse.